Hej, mit navn er Søren og jeg kommer fra Napoli. I dag skal jeg præsentere jer for Legend 485. Det er den største i legend serien Hvis man har kigget på vores hjemmeside, så vil man kunne se, at Legend har der er faktisk nogle brødre, nogle mindre, altså lillebrødre, kan man sige. Og de ligner ikke den her til forveksling. Og det er simpelthen fordi der er kommet i de mindre modeller, at der er kommet en ny linje og de ser lidt anderledes ud. Men dem kan du også godt finde en produktvideo på inde på vores hjemmeside. Det, der er specielt ved Legend 85 her, det er jo, at man får faktisk en grill til fornuftige penge, men hvor man får rigtig mange ting i grillen, altså mange features. Og blandt andet så kan I se lige umiddelbart her, at jeg har fire hovedbrændere, og det vil sige, at en brænder en 485 kvadrattommer stor grill, det er til den øh, gode store familie, eller til grillentusiasten. Og øh, fordelen ved de fire brændere det er, at jeg kan slukke for de to brændere ind i midten, så kan jeg få indirekte grillning, og så cirkulerer varmen rundt omkring kødet, øh, ligesom det gør ind i en ovn, hvis jeg fx skal lave en kylling eller en flæskesteg osv. Så, så virkelig en, øh, en, god, stor grill. Så man kan se, der er to ekstra knapper, og øh, den ene, nu lukker vi lige op her, den ene ekstra, det er til vores infrarøde bagbrænder og den kan man lige se herinde bagved, og det den gør, det er, at den giver jo strålevarme, og den bliver helt, altså helt rødglødende, og den kan give strålevarme, hvis man for eksempel bruger rotisseriet. Når jeg lige ser rotisseriet, så kan man se, at rotisseriet på den her grill kommer til at sidde ret højt, og det gør altså, at man kan bruge rotisseriet på den her grill helt uden at fjerne resten der er altså rigtig god plads. Som man kan se her, så har vi en varmehylde her også, og den er lavet i forniklet stål, og den giver altså ekstra plads til, at man kan enten lave bagte kartofler, hårbælger eller flyt. Øhm, det der er vigtigt ved den her, det er, at man fjerner den. Det giver sig selv, når man bruger rotisseriet, eller hvis man bruger bagbrænderen. Det er sådan, den strålevarme, der er herinde, den kan altså helt deformere den her, fordi det bliver så varmt. Den høje cookboxer, det giver også en, øh, en rigtig god varme ind i grillen, fordi at den gør altså, at den holder varmen øh, lidt bedre, øh, eller den holder varmen godt, og øh, skulle der være vind lidt for ryggen, når man står og griller her, jamen, så giver den øh, god beskyttelse til varmen inde i grillen. I kan se her, der er støbejern på, og støbejernsresten giver jo meget tiltrækning af varmen, og det gør jo, at man kan lave nogle rigtig flotte resultater på grillen. Derudover så har vi fire brændere, der ligger hernede. De er selvfølgelig lavet i 380-stål, og vi har searplates'ene her. Hvis man kigger på de her searplates og på brænderne osv., i forhold til alle de andre grille, vi har i vores sortiment, så er de lidt anderledes. Og det er egentlig fordi, at den her det er en, en gammel klassiker, som øh, den her grille er bygget op over. Det er vores gamle Lex 485, som jo kørte i mange år, og som er virkelig en, en klassiker fra Napoleon. Og den her, den er egentlig produceret over, øh, hvad skal man sige, samme læst, altså det er den samme øh, model. Og øh, virkelig en, en, en fin grill. Og øh, hvis vi kigger her, så kan man se, at her har vi vores øh, Sizzle Zone, og øh, Zone har jo den egenskab, at det her keramiske lame, der er hernede, det bliver varmet op til op til 900 grader. Og det tager lige et par minutter om at blive varm. Men hvis nu man for eksempel bare skal lave to bøffer, jamen så i stedet for at fyre op i hele grillen, jamen så kan man nøjes med bare lige at tænde for sin sisselzone. Og den giver nogle mega flot øh, Og øh, laver man nu et stykke kød, der er lidt fedtmarmoreret, så vil man også kan få den her lækre flammegrillede øh, oplevelse. Man kan hæve resten lidt, så skal de se med så den her. Så kan man bruge den som en traditionel sideblus, eller også hvis man skal grille flere bøffer her på. Når først den er blevet godt varm, så kan det godt være, at det er en fordel lige at hæve resten her. Man kan selvfølgelig skrue op og ned for den, men virkelig en af Napoleons signaturprodukter, det er den her øh, som vi har på den. Vi har selvfølgelig også opbevaringskab. På den her er der kun mulighed at have en 5 kg flaske ind i skabet, og ellers så er der god mulighed for at trække slangen ud, og øhm, ja, altså det her det er godt at have sådan et skab ind under grillen, hvor man har mulighed for at opbevare sit tilbehør og så videre. Kunne du tænke dig at læse lidt mere omkring vores Legend 485? Måske kigge på øh, de andre grille i serien, se omkring garantibestemmelser osv. Find en forhandler, jamen så gå ind på vores hjemmeside, klik på linket, og så har vi alle oplysningerne til dig. Rigtig god fornøjelse ude ved grillen.